Hej så YouTube. I dag vil jeg vise, hvor man ondt man kan være mod skove. Regel nummer 1 for at udlægge en skov. Ild, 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 en masse ild. Det kan så brænde rigtig meget af. Det er rigtig farligt, derfor må du godt lege med det. Og nummer 2, det er så TNT. Det kan du sætte i rigtig store mængder, hvis du har lyst. Og så kan du så tage en lighter, og så kan man udnytte en rigtig stor del af en skov. Og så er der også lavaspand. Det kan du bruge til mange nyttige ting. For eksempel at brænde en hel skov af. Det er faktisk rigtig sjovt. I skal prøve det derhjemme. Altså i Minecraft derhjemme. Ikke virkelig derhjemme. Det vil jeg gå til. Okay, og nummer 4. Det er at oversvømme en skov totalt med vand, og bare ødelægge den totalt med vand og oversvømme den, så træerne de får for meget vand, og så drukner de. Ja. Og det kan så gøre rigtig mange gange. Og nummer 5, det er så skal du lige time set night. Okay, kommando, okay. Time set 2555. Det var ikke nat. Nu kan jeg huske, det var nat. Sådan. Det er at sætte monster over det hele i skoven og bare ødelægge hele skoven med totalt mange monstre. Bare sådan blaze overalt, som kan tænde ild til skoven, og en masse andre monstre, som kan dræbe hele skoven. Det var så 5 måder at redde en rigtig stor skov på. Jeg vil lave flere videoer på et tidspunkt, men jeg har simpelthen så mange, jeg skal uploade nu, og det er så ikke lang tid for mig at uploade af en eller anden grund. Så ja, det kommer til at tage lidt tid, før den her kommer ud, men det er lige meget. Og vi kan også spamme den med Chris. Så vi ses, folkens. Hej. Okay, jeg skal gøre det. Hej.